sidste uges gæst var jo Thomas Poulsen. Og så er det jo helt oplagt, at denne uges gæst er hans lillebror, Christoffer Poulsen. En fyr, jeg havde fornøjelsen af lige at spille sammen med en kort periode, da jeg var udlejet til Silkeborg. En rigtig, rigtig god fyr, som spreder glæde der, hvor han er. Så jeg glæder mig til at høre om hans karriere, som jo har budt på ophold af to omgange, både i Viborg og i Silkeborg. Afbrudt af et ophold i Midtjylland. Så jeg skal spørge lidt ind til, hvor han egentlig føler, at han spillede sin bedste fodbold, og hvor han oplevede de største triumfer. Så det bliver godt. Så lige om lidt, så sætter Christoffer sig ind i bilen her. Dagens bil er endnu en gang venligst udlånt af Solid Leasing, og det er en Audi A8 TDI, tror jeg den hedder. Virkelig lækker bil. Solid Leasing og se alle de fede biler, de har derinde, og linket til den her bil finder I nede i Faxa-boksen. Men lige om lidt, så sætter Christoffer sig ind i bilen, og det skal nok blive hyggeligt, så følg med. Goddag. Goddag, Christoffer. Hej, Thomas. Hej. Godt at se dig. I lige måde. Har du det godt? Ja. Det var godt. Hvad med dig? Jeg har det også godt, kan du tro. Det var godt. Vi er jo tidligt op om morgenen, ja. Så vi er jo i gang. Hvornår I flyttede herop? For I boede jo nede i Lysbro på et tidspunkt. Ja, det er rigtigt. Jamen, jamen hvor lang tid er det siden? Det er jo efterhånden 2-3 år siden, vi solgte vores hus dernede. Også, og, okay. Og så har vi flyttet herop, sådan lidt tættere på, hvad hedder det, på skole og... Hvor går de? På Slund? Ja, de er faktisk på Balleskole. Balleskole? Ja. Okay. Men det var så nemt her, fordi at der var tæt til de ting, som vi har brug for. Ja, så det var rigtig fint. Det var rigtig fint her. Jeg kan købe kaffe til dig. Det er verdensklasse. Tænker jeg, du godt kan lide. Ja, for katten. Må jeg gerne tage en? Ja. Tusind tak. Jeg prøver da nogen af dem endnu. Ja, det har du fået. Tak. Super, du gad at være med i det her. Jamen, det kan du tro, jeg gider. Jeg tænkte, det var oplagt nu, når jeg havde din storebror sidste uge. Ja, det er rigtigt. Lige skulle tage dig den her gang. Ja. Jamen, det så jeg godt. Så det var jo rigtig fint. Ja. Og jeg kunne starte med at stille det samme spørgsmål, som jeg stillede ham. Hvad var det, der fik dig sydpå i sin tid? Fordi I er jo nordjyder. Ja, det må man sige. Ja. Hvad fik dig til at rykke herned til Silkeborg? Var det fodboldcollege, det var? Jamen altså, jamen, helt til at starte med, ja, det var det jo sådan lidt. Altså, Thomas havde jo... Ja, Thomas var jo flyttet herned, Altså, jeg var sådan lidt en anden støbning, da jeg var ung, fordi Thomas var jo meget sådan fodboldengageret og var god til at spille fodbold. Så vidt jeg husker, nu kan det godt være, at jeg tager lidt fejl i det her, men han kom jo også sådan relativt hurtigt ind til FFI og spillede ind i Frederikshavn, ikke også, og så videre den vej der. Og jeg havde sådan lidt mere... Jeg var glad for landbrug, jeg var glad for maskiner og... Du skulle være landmand i stedet, ja, det er faktisk ikke engang løgn. Ja. Altså, jeg var meget betaget af de der ting. Og så i trit med, at årene gik, jamen, så begyndte jeg jo så... Jeg skiftede klub fra den lille lokale klub deroppe, som hedder Bindslev Tværsted Idrætsforening, hvor jeg spillede, hvor Thomas jo også startede op. Flyttede så videre til HI ind i Jørgen, ja. Da jeg skulle begynde på en skole derinde. Og så gik det egentlig sådan lidt, så synes jeg egentlig, det gik sådan lidt slagslag. Altså, hvis jeg ikke husker meget forkert, så var Shelly oppe og se en kamp, hvor jeg var med deroppe, og så blev jeg faktisk inviteret herned. Okay. En sommer, så vidt jeg husker, til et stævne med deres, dengang det hedder det, Ynglinge Ligaen. Ja. Og det var et stævne i Holland.
Så altså, det startede egentlig med, at jeg bare blev sparket ind i en bus sammen med en hel gruppe mennesker, som jeg overhovedet ikke kendte. Okay. Og så kørte vi en tur til Holland. Ja. Og så blev jamen, det var så Anders Veller, der tog sig af mig, ikke også? Mm. Og jamen, så startede jeg sgu ind i det. Så kom jeg ind på Kolbis. Så det var egentlig ikke... det var egentlig ikke noget, du havde planlagt sådan. Det var sådan lidt mere tilfældighedernes spil, at du ikke er dernede. Jamen, det var det jo et eller andet sted. Altså, jeg vil sige, da jeg kom på college, der begynder tingene jo ligesom at flasse sig for mig. Jo, men altså, da du boede deroppe, det var, college, det var ikke noget, du havde... Altså... Nej, det var det faktisk ikke. Nej det, jeg havde faktisk ikke tænkt i de baner der overhovedet. Nej. Alligevel så var det en fin mulighed for mig lige at prøve mig af på næste niveau, ikke også? Mm. Det var jo også en fin turnering, vi var nede og spille dernede. Jeg kan huske, det er faktisk det eneste, jeg kan huske nærmest, det er, at jeg scorede et mål mod Eintracht Frankfurt. Så det er stort set det eneste, jeg kan huske derfrem. Men vi havde det i hvert fald sjovt. Ja, ja. Var det det der i Rulo, eller hvad det hedder? Ja, det tror jeg faktisk, det var. Ja. Den turnering spillede vi jo også mange år. Ja. Jamen, det var, jeg mener, det var den, men ja. det er jo vanvittigt mange år siden. Ja, hvis jeg ikke husker det. Nej. Hvor lang tid gik der så, før du... altså, hvordan var vejen op til førsteholdet? Altså, hvornår fik du kontrakt? Kan du huske det? Jamen, det gjorde jeg jo egentlig... jamen, der skete jo egentlig det, at da jeg kom på college, jeg mener, det var i 99, men jeg flyttede jo lidt... Jeg flyttede jo ind på college noget før, at jeg røg med på det unge ligahold der med Shelly, ikke også? Og, har du stadigvæk træner dengang for... Ja, han var træner der, ja. Og, jamen, der gik... Jeg føler faktisk ikke, der gik så lang tid, før jeg begyndte sådan ligesom at snuse lidt til det. Jeg kan huske, altså det der ligesom startede det hele ud, det var jo, at jeg var på Midtfynsfestival en sommer. Nå. Og lige pludselig så ringer den gode Lasse Kyk til mig, ja, og siger, kan du spille en træningskamp? Jeg mener, det var i Varde. Mm. Og det var jo med kære og hele baduljen, ikke også? Jeg ved faktisk ikke engang, jeg er lidt i tvivl, om du også var med der. Men det måtte jeg jo sige ja til, selvom jeg havde ligget vandret dernede i flere døgn, ikke også? Men man røg så med derude til Varde og spillede faktisk en rigtig, rigtig fin kamp. Mm. Og så begyndte det så lige så stille og roligt og falde i hak, synes jeg. Jeg begyndte at komme lidt mere og mere med. Og jeg fik en bænkplads, eller det gjorde jeg ikke, for jeg blev sorteret fra lige sidste øjeblik i en kamp mod AB, kan jeg huske, inde på Silkeborg Stadion. Mm. Hvad år snakker vi her? Jamen, jeg er faktisk i tvivl om, det er 99-2000 eller sådan noget. Så har jeg været der også stadigvæk. Ja. Og det var jo den vej, og så altså, college, det tog selvfølgelig 3 år, hvor man kombinerede, det kender du selv, med fodbold og uddannelse og alle de der ting. Og så, jamen, så fik jeg egentlig, da jeg så var færdig på college, der, jamen, så gik der jo et halvt år, ikke også? Og så fik jeg jo sådan en halvårig kontrakt, hvor de lige skulle se mig lidt mere an. Og der gik jo ikke ret mange uger, før de tilbød mig en fuldtidsaftale. Okay. Så det var et rigtig fint for det. Og den sagde du selvfølgelig også. Ja, det gjorde jeg. Og hvem var det stadig Benny Johansen, der var træner på det tidspunkt? Nej, der var så sket en rokade, fordi at Morten Brun var også inde over på et tidspunkt, kan jeg huske. Ja, det er rigtigt. Og der hvor jeg ligesom skinner igennem, jamen det er jo under Viggo. Mm. Det er det. Men Viggo, han kommer efter Morten, eller hvad? Da Morten, han har reddet, eller været med til at redde. Ja, Morten, han var jo... Ja, han reddede jo tingene, ikke også? Mm. Og så mener jeg rent faktisk, at... jeg er lidt i tvivl om, han tog til Sønderjyske der egentlig efter Morten, men han... det var i hvert fald Viggo, der gjorde, at jeg skulle fortsætte der i SIF. Ja. Og hvor lang tid var du der, inden du rykkede til... Var det første omgang, du var der, at vi spillede sammen? Det var der vel? Ja, det må det have været. Ja. Ja. Og der var det stadigvæk Viggo. Ja, fordi... Jamen, det var det, men det var jo også inden der... Jeg kan ikke engang huske, om du egentlig var med i den Tosokop-kamp, vi spillede en sommer i Hviderusland. Der var jeg også ved at være en del af det, kan man sige. Og, jeg er faktisk i tvivl om, du var med der, fordi det var jo sådan, at det lå jo som regel midt i sommerferien, ikke? Mm. Og nogle af de
der var nogen, der skulle på ferie, sådan lidt forskelligt, så det var ikke alle, der takkede ja tak til det tilbud der. Nej, men jeg kan huske en Toto kom et eller andet sted, langt væk. Ja. Så det kan sagtens have været i Hvide Rusland der. Ja, ja. Viggo. Ja. Han er jo et gennemgående tema i bilen. Ja. For mange af dem, jeg har snakket med, de har haft et eller andet med ham at gøre på en eller anden måde. Altså, ja. Været i berøring med ham. Ja. Og det har du jo også, og jeg husker jo, jeg tror, jeg har snakket med Jakob Rasmus om det. Mm. Altså, da jeg var udlejet, der han er. Det var som om dig og Viggo, I havde et eller andet helt specielt. Sådan lidt et had-kærlighedsforhold. Ja. Og jeg husker specielt en episode, hvor vi spillede mod OB på hjemmebane, hvor de udligner helt til sidst. Og jeg ved ikke, om du er måske en lille smule impliceret i de mål, de får. Og så da dommeren fløjter af, dommerne står nede på modsatte banehalvdel væk fra det gamle omklædningsområde dernede. Ja. Og du er på vej hen for at sige tak for kampen, og så kommer Viggo løbende ind og skubber dig væk fra dommerne. Ja, ja. Og så hele vejen ud af banen, så går I og råber og skriger hinanden. Ja. Altså, det var det meget, meget mærkeligt. Og I blev ved ind i omklædningsrummet, da vi kom ind. Jamen, det er rigtigt. Vi havde jo jamen, jeg vil faktisk sige, at vi havde et rigtig godt forhold. Og ja. Altså, jamen, altså, han er jo om nogen manden, der har, jamen, sammen med Lundby også, og selvfølgelig Shelley, som der har betydet ekstremt meget i min fodboldopdragelse. Og det er rigtigt, at vi havde et specielt forhold, men det han altid sagde til mig, det var, fordi at nogle gange så kunne jeg også godt stille spørgsmålstegn ved, hvorfor han sådan var efter mig. Mm. Men han sagde til mig utrygtigt, at grunden til at efter dig, det er fordi jeg godt kan lide dig. Ja. Og det tror jeg, den har han sikkert brugt nogle gange. Men altså, jeg tænkte, at det var helt fint, og vi kunne selvfølgelig godt, have vores skænderier, og han kunne fare op, og jeg var temperamentsfuld, og så nogle gange så pikede det. Lige den der med OB der, den har jeg godt nok. Den har jeg sparket til hjørne, men det er sjovt, du siger det, fordi jeg kan godt kalde den frem igen. Ja, det står tydeligt i min erindring. Og det er også fordi, at jeg havde jo ikke haft Viggo før jeg kom over og spillede med jer der. Nej. Så hele den måde, han agerede på, at han er jo verdens flinkeste mand. Altså. Ja, men altså, når dommeren får det op, ja. så skete der et eller andet med ham. Jo, men man havde så meget respekt for ham. Ja. Jeg husker også tydeligt en episode, altså jeg boede jo inde på det tidspunkt, der boede jeg jo inde på Vestergade, inde midt i Silkeborg, inde i Bivusgård derinde, der parkerede jeg jo bilen, og så havde jeg min lejlighed der. Mm. Lige ved siden af, der havde hans søn Nicky en lejlighed, og Nicky han var der jo ikke på det tidspunkt, så Viggo han boede jo i den. Ja. Og så har vi haft en tur til, jeg mener vi har haft en tur til Nordsjælland. Det er ikke sikkert, men det er i hvert fald, vi har i hvert fald ikke vundet over, det plejer vi jo aldrig at gøre derovre. Og så kommer vi jo hjem der sent om aftenen, og jeg kører lige en tur forbi McDonald's på vej hjem. Og parkerer bilen over Bioskov, så kan jeg godt høre, at der kommer en eller anden i jorden bag ved mig også. Fuldstændig, og han kørte jo sindssygt. Og så står jeg der ude for min bil med en pose med McDonald's og en sodavand. Og så kan jeg se, det er Viggo. Hvad gør du så? Shit, hvad sker nu? Ja. Så jeg tager simpelthen... Jeg smider det i container. Så det siger jo også lidt om, at man har jo en eller anden... Han skulle ikke lige nappe en i det. Og så sagde han ellers tak og god aften, så måtte jeg jo køre derover igen. han er sat med en sjov karakter. Ja, han er fantastisk, han der. Ja. Det må man sige. Og det gik jo egentlig godt under ham. Også sådan resultatmæssigt. Altså, jeg husker det. Den sæson, den halve sæson, hvor jeg var med, der spillede vi da nogle rigtig gode kampe. Og, ja, fordi du er udlejet der, ikke også? Jeg var udlejet halvt år der. Ja. Og det var jo ikke sæsoner, hvor man var i fare for nedrykning eller noget som helst. Nej. Der var man en del af det her store midterfelt i Superligaen. Ja. Hvornår gik turen fra Silkeborg til Viborg så, eller var det Viborg først? Okay. Nej, det var fra Silkeborg til Viborg. Ja, og hvornår sker det, og hvorfor? Var det for at prøve noget nyt, eller?
Jamen, det var det. Altså, fordi man kan sige, at nu havde jeg haft, på det tidspunkt havde jeg haft Viggo i en del år. Mm. Og jeg tænkte, at det kunne være, at jeg kunne, jamen ligesom alle andre, tænker jeg som fodboldspiller, altså kan man udvikle sig anderledes andre steder? Mm. Er det nu, man skal tage skridtet videre? Hvad skal man gøre? Og så kommer Viborg jo så på banen der, ikke også? Faktisk en aften på noget, der hed Dickens dengang i Viborg, hvor jeg lige pludselig stod sammen med Morten Jensen, hvor han begyndte at snakke. Ja. Jeg tror, han havde fået lige lovlig indenbords der, ja. Den gode her Jensen. Men han sagde i hvert fald til mig der, at jamen, de var interesseret i, at om jeg ikke ville komme til Viborg og spille. Mm. Så forløb det jo sådan lidt slag og slag. Jeg tog chancen og udfordrede mig selv. Og tog så til Viborg der i, jeg mener det var i 5-6 stykker, ja. Tror jeg det er. Mm. Og er det på en fri transfer, eller hvad? Er din kontrakt løbet ud på det tidspunkt i Silkeborg? Eller? Ja, den står til at løbe ud, ja. Okay. Ja. Og der kommer du op til et Viborg-hold, som er i Superligaen på det tidspunkt? Ja. Ja. Og hvad lå til grund for det, udover det at prøve noget nyt? Var det for at måske at komme op og skulle tage noget mere ansvar i forhold til dem, man spillede med? Eller? Ja, det var det jo også. Altså, det var jo også, jeg var jo også i Silkeborg, var jeg jo ligesom blevet, altså jeg startede ud med at være angriber, ikke også i Silkeborg, da jeg kom til Silkeborg, og hele mit liv har jeg jo spillet angriber. Mm. Og Viggo, han fik mig jo så omskolen til en venstre bak. Og jeg kunne se frem til i Viborg, at jeg ville spille lidt mere kant. Okay. Lidt mere venstre kant, hvor jeg følte, at jeg måske havde lidt flere spidskompetencer, end jeg havde lige på bakken på det tidspunkt. Mm. Og kvæg, at Ove Christensen også var deroppe, som jeg også sætter rigtig stor pris på, også, jamen, mm. så var det jo egentlig. Det var egentlig let for mig, at der lige skulle ske et eller andet der. Jeg kan faktisk ikke engang rigtig erindre om vi var rykket ned med Silkeborg det år, eller vi faktisk var kommet op igen. Det kan jeg ikke helt huske. Mm. Men det var i hvert fald, for mig var det det rigtige tidspunkt at ligesom at skifte, mm. og så prøve noget andet. Og, jamen alt andet lige, så synes jeg jo selv, at det gik ganske fornuftigt der. Ja, for ellers havde turen jo heller ikke gået til Midtjylland senere, og det var et salg, ikke også? Jo, det var et salg, ja. Ja, det var et salg. Kan læse mig frem til. Ja. Men lige inden vi går videre, så kommer jeg lige i tanke om en episode, mm. Fra da jeg er skiftet til FC København, og vi spiller mod Silkeborg faktisk, over i Parken. Ja. Hvor du rent faktisk løber rundt med en brækket fod. Ja, det er rigtigt, ja. Kan du ikke lige fortælle lidt om den episode der, fordi det var altså Viggo, han stod og råbte og skreg derude på linjen der, hvorfor du ikke kunne løbe tilbage, og ja, det, så efter kampen så viser det sig, at du har brækket foden. Ja, det var sådan lidt, det var lidt en uheldig episode. Jeg kan huske, jeg går op i en hovedstødsduel med Morten Bisko, tror jeg det var, ja. På det tidspunkt, og jeg lander skævt nede på min fod. Og det gjorde virkelig ondt, og jeg kunne godt fornemme, at der var et eller andet der var sket. Og jeg siger det så også til Viggo, og det svar, jeg får tilbage, det er, du skal bare spille videre. Nå, tænker jeg så. Og så får vi så et hjørnespark, og der må jeg jo så halte ned og sparke det hjørnespark der. Og jeg kan jo ikke hverken stikke eller bekende. Og må jeg jo så bide i det sure æble. Jeg blev så også skiftet ud og tilset af en læge fra FC København, der konstaterede, at jeg havde brud i min fodrodsknogle. Ja. Sådan en træthedsbrud. Og det havde jeg jo løbet rundt med derinde, så det var jo ikke, det var jo ikke vanvittigt godt. Nej, det var det ikke. Men altså, jeg husker kommentatorerne i den kamp der faktisk. Jeg tror faktisk, det er ham der, Michael Schäfer. Ja. Han sidder og råber ind i mikrofonen. Det er jo fuldstændig vanvittigt, det der. Ja. Du humpede sådan. Ja, jeg tror faktisk, jeg var skyldt 2 mål bag. Altså, jeg kunne ingenting, men han fandme ikke ham ud. Ja. Men det var jo sådan, altså, den hårde skole der, den prægede jo sådan det hele vejen op igennem systemet, ikke også? Mm. Altså, det var jo det samme på college med Lundby, og dengang det var Bjarne Hansen, der var der, ikke også? Mm. Altså, hvor man også fik at vide, hvordan tingene skulle foregå, eller så
altså, jeg vågnede op en morgen over på college klokken 6 om morgenen, og vi skulle i skoven. Mm. Og skoven, det var jo, det, der har du selv været. Det er ikke vanvittigt sjovt lige at vågne op til den, vel? Nej. Og jeg kommer derover, og jeg har jo, altså, jeg er fuldstændig færdig. Altså, jeg har feber, og jeg ved ikke hvad, og halsbetændelse. Og så jeg kommer ind til Bjarne Hansen inde på kontoret, så siger han, Bjarne, jeg tror, jeg er nødt til at stå over, jeg kan simpelthen ikke. Ved du noget med din fodbold, så bider du satan bare tænderne sammen. Og så måtte jeg jo stå der igen, ikke? Altså, mm-hmm. Så det var den der røde tråd der, den var der igennem hele det system der. Så. Ja. Og det har man jo helt sikkert lært noget af. Det gjorde vi da også, altså, det var, som du sagde, det var ikke det fedeste at stå op klokken 7 om morgenen og så videre, at man skulle op og løbe. Nej, de der rundede op i skoven op i gymnasiet op. Nej. Det var ikke ugens højdepunkt. Det var forfærdeligt. Ja, det var det godt. savner du livet som professionel fodboldspiller? Det synes jeg faktisk ikke. Nej. Jeg synes egentlig, at tingene de er, som de skal være. Altså, nej. Altså, jeg savner, jeg kan jo godt, altså alle, jeg tror alle har det der lille afsavn der til et omklædningsrum. Mm. Men jeg savner bestemt ikke at spille kampene. Det gør jeg ikke på nogen som helst måde. Altså, der føler jeg selv, at jeg har spillet det skue og fået de kampe, som jeg skulle have. Og, så nej. Der er nogen, der har svært ved det der med at gå fra... Altså, uanset hvad man siger, så får man jo det der adrenalinsus i weekenden, når man skulle spille kampe. Ja. Og det er der jo nogen, der har svært ved at affinde sig med, at det ikke er der mere, når man er færdig. Men det er ikke en følelse, du... Altså, det er ikke noget, du sådan... Det kunne jeg godt bruge. Nej, altså... Det er ikke noget, jeg overhovedet bruger tid på at spekulere på, fordi det er ikke... Jeg har ikke... Når jeg ser jo meget fodbold i fjernsynet. Jeg har også min søn, der spiller en del fodbold. Altså, det er ikke sådan, at jeg står og har behov for at skære ind og spille fodbold mere på det niveau der. Nej, bestemt ikke. Altså, det er jo en fed verden at være i og begå sig i. Ingen tvivl om det. Men altså, en dag så stopper det. Ja, ja. Altså, det hele det stopper jo en dag også. Så man er jo nødt til at gøre sådan nogle overvejelser, inden man forlader det. Mm. Turen den går til Midtjylland efter Viborg. Ja. Og uanset hvad, så var det jo et skridt op ad stigen. Der krydsede vores vej også derude, gjorde det? Spillede ikke vi sammen? Jo, ja. Det gjorde vi rigtigt. Er det der, du har spillet din bedste fodbold, vil du sige? Eller er vi tilbage i Silkeborg, Viborg? Jeg vil sige, at altså, det begynder jo sådan at tage form i Viborg-tiden, vil jeg sige. Altså, men det er da klart, at da jeg kommer til Midtjylland, er det jo... Altså i Viborg var det jo holdet, der var stjernen, ikke også? Altså, der var jo ikke en, du sådan kunne plukke ud og så sige, at han er vanvittig god, ham der. I Midtjylland var det lidt noget andet, fordi der var jo en del spillere, som virkelig kunne noget på egen hånd, og virkelig kunne afgøre kampen. Altså, jeg rykker mig rigtig meget også, da jeg kommer ud til Midtjylland, og ud til Erik Rasmussen, altså, som er jo en helt anden træner, end det, jeg havde været vant til. Ja. Fuldstændig anderledes på alle måder. Altså, passede han der bedre end Viggo, for eksempel? Jamen altså, nej, jamen, det vil jeg ikke sige. Altså, Erik var jo vanvittig til mandskabspleje. Det tror jeg også selv, du kan ikke genkende til, ikke også? Ja. Og det var jo sådan noget med, at... hvis nu der var 18-20 grader til en træning derude, jamen, altså, så kunne man godt, så sagde han, vi træner bare over. Nu løb man jo rundt og spillede bare over. Altså, så, der var så stor forskel derude, at det gjorde mig rigtig godt. Altså, så hvis man kunne lave en blanding af de to-tre stykker der, ikke også, jamen, så ville man have det perfekte match for mig. Men der var bare, det var bare en helt anden jargon, altså også på taktikken, og kan jeg huske, hvor man sad og grinede og havde det sjovt, ikke også? Og
omvendt i Silkeborg med Viggo. Han havde jo sine papirer, hvor han havde sin spion, Ole Spion, ja, husk ham, ud og skrive notater til hver enkelt spiller, ikke også? Ja, og, der blev ikke overladt noget til fælde. Nej, det gjorde der ikke. Det gjorde der ikke. Og ja. så tror jeg faktisk, at Viggo han glemte sin papir en gang ude på MCH Arena. Ja. Dem fik Bak så fat i. Okay. Christian Bak. Ja. Og der han har ikke skrevet, at Bak var vanvittigt god. Kan jeg så godt afsløre. Okay. men altså det tog form derude, det gjorde ja. Det og det, men det var også i slutningen af Viborg-tiden, hvor man kom lidt ind omkring U-landsholdet og Liga-landsholdet, og så tog man jo step ud til Midtjylland, jamen så begyndte det jo så at blive lidt mere og mere, ikke også? Altså. Og det var, mens du spillede derude, du fik debut på A-landsholdet, ikke også? Jo, det var det, ja. Det var det. Ja, det er det største, og nu kommer der nogle spørgsmål til sidst, men måske ja. Du allerede kan svare på et af dem nu. Er det det største, du har oplevet i din karriere? Er det debuten på? Jamen, det er da helt klart en af dem. Altså, jeg husker rigtig mange gode øjeblikke. Rigtig mange nedture også, altså nedrykning til første division er aldrig sjov. Oprykningen derimod er jo en kæmpe fest af europæiske gruppespil i Midtjylland mod Manchester City, står også tydeligt i erindringen. Mm. Men selvfølgelig altså, at løbe ind i parken med nogen af 30-40.000 tilskuere mod Spanien, det var også en stor oplevelse. Ja. Det vil det jo altid være. Mm. Er der noget du vil have gjort anderledes, hvis du kunne skrue tiden 15 år tilbage, altså starte forfra eller gå ind i din karriere på et vist tidspunkt og sige, her der kunne jeg godt tænke mig at have gjort noget anderledes, måske have skrevet en længere eller kortere kontrakt, eller måske have sagt ja til et andet tilbud end det man egentlig sagde ja til, eller? Nej, det synes jeg faktisk ikke. Det er i hvert fald ikke noget, som jeg sådan, har spekuleret over. Nej, jeg synes, at de valg, som jeg foretog mig sådan rent fodboldmæssigt, jamen det var ganske fint og passede til mig lige på det tidspunkt. Mm. Og så længe man er glad for at stå op og gå på arbejde, altså, så synes jeg, at det har været det hele. Ja. Og det må jeg sige, der har ikke været mange nedture omkring det der. Hvor gammel var du, da du stoppede? Jeg stoppede i sommeren 16, ikke? Så det er jo en 5 år siden, så jeg har været 35. Det er vel også sådan en fin fodboldalder at stoppe i. Ja, fordi jeg synes da selv, jeg har været med i lang tid. Altså, turen den begyndte jo allerede i 98, ikke? Altså, ja. Så jeg synes da, jeg ved godt, det ikke var Superliga fra 98, og blev det først senere, men alligevel så var man inde og lidt inde omkring tingene, ikke også? Og, altså, det er jo mange år, synes jeg, ja. At man har brugt på det, ikke også? Hvordan oplevede du de sidste år af din karriere? Altså, fordi det hed Midtjylland, og så retur til Silkeborg, ikke også? Ja. Og så videre til Viborg som sidste destination. Ja. Ja. Var det, fordi sådan havde jeg det selv, var det en karriere, som på et tidspunkt toppede ude i Midtjylland, så derefter så gik det sådan lidt nedad, eller? Ja, det ved jeg faktisk ikke rigtigt om. Altså, vi havde jo faktisk i Silkeborg under Troels Bæk, jamen der havde vi jo faktisk et rigtig godt forløb og, ja. Og en rigtig god periode, hvor vi faktisk også er tæt på at komme med, sådan vi kan komme ud og spille lidt i Europa. Ja, vi spiller en rigtig god gang fodbold. Ja, det gjorde vi rent faktisk, og havde nogle rigtig gode spillere. Mm. Og jeg synes egentlig ikke, at det er sådan begyndte at dale i niveau. Altså, den sidste tid i Viborg, jamen altså, det var jo også fantastisk, ja. Altså. Men hvorfor gik turen fra Midtjylland til Silkeborg? For på det tidspunkt, der var Midtjylland jo allerede, hvis de ikke havde overhalet Silkeborg, så var det i hvert fald på højde med dem ja. På det tidspunkt. Jamen det var faktisk fordi, jeg rendte ind i nogle skader ude i Midtjylland på et tidspunkt, og okay. Og jeg husker i øvrigt også en gang, hvor vi trænede over i stadionet over, hvor min akillescene, det var, den var ved at springe i luften. Okay. Og jeg kan også huske, du siger til mig, at gå nu ud. Mm. Der er ingen grund til at skal lege med, når du ikke kan. Men
der må jeg jo sige, der hørte jeg jo så nok ikke lige efter. Nej, og det var svært, og grunden til, at jeg sagde det, det var nok, fordi det var akillessenen. Den havde jeg selv haft store problemer. Ja, lige præcis. Men altså, jeg kom, vi fik, altså Erik Rasmussen, han røg jo væk derudfra, ikke også? Og hvem var det? Var det Thomas Berg, der overtog derude? Mm. Og det var sgu ikke, det var ikke rigtig min kop te, for at være helt ærlig. Jeg spillede faktisk heller ikke så meget, og det satte lidt af, og jamen det hele, det kørte lidt surt derude til sidst. Ja. Altså, jeg havde nogle rigtig fine år derude, ingen tvivl om det, men jeg var jo også på et sted, hvor jeg skulle spille, ikke også? Altså, og det fik jeg jo så muligheden for igen i Silkeborg også. Hvis du skal pege på, det er måske også et lidt tarveligt spørgsmål, men kan du pege på en klub, hvor du bare, det er det min klub? Jeg synes, den er svær, ja. Altså fordi at jeg har indsat og udsat på de tre klubber. Altså, jeg synes, det er fantastiske klubber og fantastiske mennesker, der er i alle klubber. Så jeg kan ikke engang, jeg kan ikke engang sige sådan, jamen, jeg har en favoritklub, fordi det synes jeg rent faktisk ikke, jeg har. For jeg håber faktisk, at det går godt for alle sammen. Jeg håber, at Silkeborg og Viborg rykker op. Jeg håber, at Midtjylland vinder guld. Men det er jo bare, det er alligevel, altså forskellen er så stor for de tre klubber, ikke også? Altså, men man havde det så godt alle tre steder, ikke også? Så det er ikke sådan, at man bare kan, pege og så sige, jamen det her, det er bare fantastisk. Altså, det var på hver deres måde. Og den forskel, den er jo blevet så stor på relativt kort tid, faktisk. Ja. Altså, at Midtjylland, de har rykket sig så meget, som de har gjort. Ja, jo, men altså, de er jo lysår foran, og det er jo spørgsmålet om Silkeborg og Viborg, ja, altså overhovedet kommer til at kunne indhente dem igen. Altså, det kan man jo godt, have sin tvivl om, fordi de er jo langt foran. Ja, ja det er det. Jeg har forberedt dig lidt på spørgsmål, som alle de andre også har fået. Ja. Jeg ved ikke, om du kan svare på dem, men prøv. Bedste spiller, du har spillet sammen med i din karriere? Ja. Kan du pege på en, eller er der flere? Eller sådan lige? Ja, men der er jo flere, hvor jeg synes, der har været noget. Altså, hvis nu man tager... der hvor jeg spillet med de bedste spillere, er uden tvivl i Midtjylland. Og hvis jeg sådan skulle pege på nogen, så er der jo Simon Kjær og Winston Reid, hvor det er sådan skinner igennem, hvad der var potentiale i dem, ja, for mange år siden. Ja, hvor de er i dag? Eller? Ja, hvor de er unge, og hvor de allerede på det tidspunkt, hvor man kunne se, at de havde faktisk noget af det, der skulle til for at begå sig, også andre steder, og det er jo nok ikke tilfældigt, at de render rundt der, hvor de går i dag, tænker jeg. Men hvis jeg sådan skal pege på nu, altså den bedste medspiller, det er jo, jeg vil til hver en tid sige min egen bror, og det er jo ikke kun på grund af, at vi spillede sammen, at han spillede venstre kant, og jeg spillede venstre bak. Det er jo også en af tingene, men også den måde, som han guider mig uden for banen, og hjælpe mig på banen, altså hvis jeg skal vægte det ind i det, så vil jeg sige ham, og så også i øvrigt, også fordi han var jo en rigtig god fodboldspiller. Ja, du bestemmer selv kriterierne for, hvad man vælger ud fra, ja. Men jeg kan sagtens følge dig. Han var både en dygtig spiller, men også en virkelig god mand, ja. Og er det stadigvæk. Nu har du jo spillet venstre bak, det meste af din karriere, ikke? Ja. Så du har jo haft nogle gode offensive spillere over for dig. Kan du pege, er der en, som lige springer frem i hukommelsen, hvor du tænkt, der får jeg min sag for? Eller har tænkt efterfølgende, det var godt nok... Der var på glat is. Ja, det har jo været nogle gange. Der er rigtig mange gode spillere rundt omkring, men altså, hvis jeg igen skal, så bliver det jo... Så er det jo Diego Capel og Sergio Ramos, ikke også, som jeg spillede mod Spanien. Hvor man bare... Altså på et tidspunkt, da vi løber rundt ind i parken, der er faktisk tvivl om, der overhovedet er en bold med. Fordi jeg så den ikke i hvert fald. Det var på Spaniens... Ja, og det var jo sådan nogle... Det var jo sådan nogle lynhurtige gutter, ikke også, og virkelig kloge. Og der var også ham, Michael Richards, over for City, hvor jeg også synes, han var også vanvittig god.
stærk. Ja, og men der er alligevel en, der sådan, hvis der er en, der sådan, der lige sådan skinner sådan helt igennem, så spiller vi en Europacup-kamp mod Lokomotiv Moskva, hvor Ivanovic, han spiller. Ham, der højre bak, til Chelsea. Ham, der blev solgt til Chelsea. Ja. Han kunne lave et overlap på sig selv. jeg har aldrig mødt en mand, der var så hurtig. Altså, nå, en maskine, ham der. Ja, og det må være klart den bedste, jeg nogensinde har stået over. Ja. Og sådan nogle prominente navne, du hiver frem der. Ramos og Ivanovic. Jamen, det er fordi, det er jo det, der lige sådan står først for øjeblik også. Altså. Og den største oplevelse, var det landsholdsdebuten? Jeg synes der har været rigtig mange fine ting. Altså sølv med Midtjylland var også en rigtig stor oplevelse. Vi havde et rigtig godt hold i Viborg. Vi havde et rigtig godt hold i Silkeborg. Mm. Men det der at løbe rundt i nationaldragten og være med først i parken og være med til VM-kampe og også hvor vi slår Portugal. Den spiller jo så desværre ikke. Mm. Det skulle jeg også. Men hvor vi slår Portugal, var det 3-2, tror jeg, og kvalificerede os til VM. Altså, det er jo en... Man oplever bare ikke de ting, der er. Og det gør man ikke. Nej, jeg er helt på linje med dig. Det bliver ikke meget større end det der... Nu er jeg ikke prøvet at spille Champions League og sådan ting, men... Umiddelbart så er det største, det er at repræsentere sit land. Ja, det synes jeg også. Bestemt. Stoffer, det var en fornøjelse. Det håber jeg. Det var godt at se dig igen. Ja, i lige måde. Ja. I lige måde. Tusind tak for din tid og for snakken. Jamen, det er mig, der tak. Så kig med på lørdag. Ja, det vil jeg godt. Kommer den ud der. Se om det er i ord. Ja, må ikke. Nu kan du huske, hvad vi har snakket om. Tak for kaffe. Ja. Det var pænt lidt over. God dag, ikke også? Ja, i lige måde. Kan du have det godt? Vi ses. Hils familien. I lige måde. Hej, hej. Hej. Vi ses. Yes, Christoffer Poulsen, super fyr, ligesom hans storebror, og ja, som jeg fortalte, så var der et eller andet specielt mellem ham og Viggo, på den gode og på den sjove måde. De røg virkelig i totterne på hinanden nogle gange, og lagde heller ikke skjul på det. Så jeg håber, I har fået et lille indblik i, hvad Christoffer han... udret i hans karriere og de sjove episoder han har været ude for. Så tak fordi I så med, og som altid, også som jeg sagde i min lille update, tryk på den her røde subscribe knap, og hvis det er på mobilen I ser det, så hedder det abonner knappen. Så gå ind og tryk på den. Ellers så håber jeg, at I synes, det var interessant. Lige så interessant, som jeg synes, det var. Og så se med i næste uge igen, hvor der kommer en tidligere OB, FC København og Celtic-spiller med i bilen. Så en lille teaser herfra. Men kig med, og tak fordi I så med i dag.